Hej alle sammen. Jeg er startet på et helt nyt gameplay. Med SimCity. Simpelthen. Jamen jeg ved godt, jeg har lavet ret mange gameplay her præcis, som jeg ikke har gået videre med. Og jeg tror ikke, jeg laver flere. Jeg vil lave videre på min random-serie med Minecraft, og så vil jeg lave videre på min Minecraft med Ivano, og så vil jeg også lave videre med Battlefield og alle tingene. Og vlog selvfølgelig. Den knækker enhed. What? Nå, ja, så det bliver det. Så jeg laver ikke flere, og den her kommer jeg... What? Hvad er det for noget? Indstiller Lamas frekvens. Nå, og så gør jeg også her. Så også her. Vil jeg lave videre med SimCity? Jeg vil lave videre med SimCity. Ja, det er det, jeg vil. Og letter de tunge lag. Global statistik. 0 turister på ferie. Den er, min FPS er så langt nede. Den er, Fraps har aldrig kørt på SimCity på min computer. Så animerer vådt sand, hvad sker der? Ja. Den er nede på 1 FPS, 4 FPS, 5, 6, 8, 11. Og nu går den opad. Nej, nu går den nedad. Jamen, den er der ved 10. 0 til, eller 10 til. Ja, det ved jeg ikke, men nu det loader lang tid. Og jeg bliver træt af det. Måske skulle jeg egentlig bare lige gå ind, når jeg kommer ind, bare vise jer, så det være med at bygge noget endnu, så kan jeg gøre det, når jeg kommer lidt længere, så kan jeg gøre det lidt mere. Kom nu. Og ja, jeg har mus. Og ja, jeg har headset. Og ja, jeg har headset, som hedder PX21. Og ja, jeg har en mus. Yeah. Det er som en by. Dit indhold er klar. Som tak for din fortsatte støtte til minde på. Jeg ved ikke, hvad det her er, men jeg finder det i kultur. Det er kultur. Det er uddannelse. Det burde... Der er noget grimt i luften. Altså, det er en server, det her. Det er ikke mig. Det er ikke mig, det her. Det er ikke mig single player. Det er simpelthen en server. Fuck er kultur henne? Kultur, strøm, vand, spildevand, bystyre, affald, brandvæsen, ambulance, politi, uddannelse, offentlig transport, parker, katastrofer. Er det herinde? Nå, så kan jeg lige vise alt. Hvad er det? Bygge et stort projekt. Spring til byen. Byg det. Jeg vil gerne bygge en lufthavn. Det mangler 1 million.
Mr. Carl. Ja, jeg nyder virkelig lige. Tak. Hvis du vil hjælpe os, så er sikker på, at du vil hjælpe os. 2 sekunder. Nej. Det var bare noget. Jeg elsker min news. Han er skadet. Hvordan fanden tilkalder man en ambulance? Jeg sætter det til. Hvor skal jeg se, hvad skal vi betale henne? Jeg er vist nødt til at sætte det her. Nej, det er jeg skal også have lavet et hospital, men det har jeg ikke råd til. Jeg skal have lavet nogle vej. Hvordan fuck er det nu, man laver de der... Der. Skal de bare lige hække sammen. Sådan! Yay! Og så høje skatter, ja man. Skat. Hvor er det der kultur er henne? Er det det? Fine parker. Ikke nok til millioner. Jeg vil gerne have nogle til millioner. Jeg tror, jeg skal sætte skatten op. De rige skal i hvert fald betale meget mere. Ej, så meget skal de heller ikke til. Og... nej. Jo, de rige, der bor i hus, skal betale lidt mere. Men de andre behøver ikke til at betale så meget. Så... nej, prøv at se. Sådan. Og de skal også betale lidt mere, og... nej, de skal til 14. 16. 15. Nej. For satan. Okay, det er fint. Væk fra det der. Jeg har mange. Men jeg skal i hvert fald spare op det der, fordi det er de fede. Jeg skal finde kultur. Okay, det er ikke derinde. Området til stort projekt. Sundhed. Er der ikke nok sundhed? Dødsfald per dag 0. Og det er da godt. Jeg skal finde sundhed. Det
Det er ikke der, vel? Fly. Lokal lufthavn. Har jeg det? Morder smutter over til grænsen til New York. Morder smutter over til grænsen til New Oregon efter at have begået en række mord i... Er politiet forberedt? Nej! Der. Nej, jeg vil ikke have en morder. Jeg har ikke råd til en skid. Chokerende mord placeret i lokale søgehuset. Nej! Der må ikke dø nogen. Vejled mig. Ja, jeg vil gerne vejledes. Er du lærer? Jeg vil vejledes. Ja. Kriminalitet er overtaget. Jamen, jeg kan fucking ikke... Denne bus kørte lige for fyldt med andre bare. Vi har brug for flere busser. Hvad sker der nu hernede? Det er svært, det her. Så skal jeg så strøm, eller hvad? Nej, okay. Så vi se, hvad jeg får. Arbejde. Udgifter i timen. Så venter. Passagerer. Nins ventetid i dag. Der kommer ikke nogen tog her. Rediger. Skal vi spole meget tid meget hurtigt. Skal jeg få penge? Jeg har fået penge. Så kan jeg lave en politistation. Eller hvad var det nu, jeg skulle lave? Nå ja. Nej, det koster ikke. Nej. Jeg kigger lige. Ikke det andet. Jeg har råd til det. Jeg skal stå her. Det er sejt. Nu har jeg ret mange penge stadig. Hvor meget var det, en lufthavn kostede? Nå, jeg skal have en politistation. Tiden må gå endnu hurtigere. Skildpaddehastighed. Lamahastighed. Gepardhastighed. Sådan. Tiden må også gå hurtigt. Der er begået... Hvad sker der hernede? Ej, sådan lukket. Hvad vil han sige? Opnå at 80 simmer og med lav velstand besøg af et bedehus. Men jeg har ikke noget bedehus. Men hvor er der bedehus? Er det herinde? Den. Hvorfor var ikke nok helt klart derinde? Så blev det nat. Det er flot. Prøv for min by. Lad mig se. Indstil på 200 grader. Jeg fyrer den bare op på... Er du sindssyg? I hvert fald så. Jeg er nødt til at lukke et firma, hvis du er så sindssyg. Okay, det kan jeg ikke.
Så må jeg stikke noget ovenpå. På vejen. På vejen. Terrænforstræk. Så jeg kan ikke stille den her, men jeg kan godt stille den derovre. En bulldozer, den virker sgu altid. Jeg tror også, de skal have noget at købe over. Altså, de skal have noget... ham der for eksempel. Nogle af dem, de skal over og købe noget eller andet. Det ved jeg ikke. Jeg vil lave en katastrofe. Vil arbejde for håndører. Hvor mange bor der i min by egentlig? Boink. Mor, der smutter over til grænsen i New York igen efter, hvor er politiet forberedt? Det har du lige sagt. Men nej, det er det ikke, så derfor... Det. Yes. Nej. Nej. Det her Maxis mand træner både krop og sind. Jeg tror, jeg skal lige spoppe det der, så er jeg på forberedt. Fordi den har kostet lidt for meget til at være så lille. Så jeg tror lige, jeg spoppe det der, og der mangler jeg kun 10.000. 5.000. Færgeterminal. Der er ikke nogen færger, der rejser, tror jeg. Jeg har ingen turister i min by. Det ser rigtig godt ud for mig. Okay, jeg er vist nødt til at gøre det her. Fordi... Woohoo, yeah. Ja, man. Jeg har lige opnået et eller andet. Jeg ved ikke. Ja, man. Jeg er totalt pro, hva'? Er det? Jeg har lige fået 5.000. Er jeg bare syg, hva'? Eller hvad? Nej, jeg var ikke så syg alligevel. Nej, sådan her. Ja. Hvad skete der? Nej, hvad sker der? Store brand udbryder helt. Hvorhenne? Der er ikke sket noget. Okay, så det der, det er en lille, det er en brandstation, og det der, det er en stor brandstation. Jeg har i hvert fald råd til den her, så den sætter jeg ud. Hvor skal den være hen? Den skal være her. Yes. Skatterne er for høje. Hold din kæft. Skatterne er alt for høje. Nej. Ja, jeg har penge. Send 20 arbejdere til stort projekt byggepladsen. Men jeg har ikke penge til det. Nej, det gider jeg ikke. Hold din mund.
Kan der bo nogen her? Men se lige, hvor mange der er her. Se sådan der, altså sådan. Jeg tror lige, jeg vil have region. Ikke religion. Region. Skånderstemme. Jeg vil gerne have overtage. Nå, vi ses, venner. Så kan I se den her i næste video. Hej hej.